Sådan. Hi, my name is Jacob Juhl Rasmussen, and I'm the head judge of CrossFit 2650 Hvidovre, and I will be overseeing that the events today are executed according to CrossFit standards. Yes, and I'm Daniel Jepsen. I'm going to be the floor judge for Morten on this workout. My name is Morten Sønderskov. I'm doing age group 60 to 64, doing semi-final workouts number 4. My password is fitness25. Fit. Alright, so we have a... Yes, fit. Nice thing, tack. Alright, we have a 15 kilo dumbbell. We have the box. Hvor lagde jeg min... Jo, kan du lige tage tommelsen der? The box is 150 centimeters or 5 foot away from the dumbbell. The box is 24 inches. See that flipping from that? Inches. We have the handstand wall, the lunges. Cool. All right. Okay, så du har sagt, vi har introduceret head judge, vi har Danny, vi har dig, du har sagt de kodeord, vi har vist tiden, vi har målt kassen, vi har målt dumbbell, vi har målt længden af handstand, og vi har målt afstanden. Og det er facing den vej, når man laver snatch. Ja, facing den her vej. På kassen er det lige meget, men altså... Ja, og ja, face den her vej, når der er dumbbell snatches, så er vi good to go. Cool. Og det er den her, der er hovedkamera. Ja, tak. Alright, jeg er klar. 3, 2, 1, nu. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Vil du lige skrue op for musikken? Bare en lille smule. Stærk, Morty. Kom så, Morten. Yes. Godt. Stræk helt ud, før du flytter den der dumbbell over hovedet, Morty. Yes. Godt. Så stræk ud i toppen, før du tager den ned. Sådan der. Yes. Stærkt, Morty. Godt arbejde. Stræk helt ud i toppen, før du tager den ned. Yes. Godt arbejde her. Yes. Stræk ud i toppen. Yes. En til gang frem og bag. Godt arbejde, Morty.
Flot det her. Sådan, stræk ud i toppen. Yes. Godt. Alright. Alternate. Ja, tak. Tæt til øret i toppen. 3. Godt, tæt til øret. 4. Sådan der. Stræk armen. Sådan der. Rigtig godt. 8. 9. Godt, lige præcis. Lige op med den. 12. 13. Og virkelig prøv at strække de arme der. 16. Godt, lige præcis. 17. Stræk de arme. Det ser godt ud, Morty. Bare bliv ved med at fokusere på det. 19. 21. 22. Stræk armene. 23. Godt, Morty. 24. 25. 26. Godt. God høj kadence, skal vi så. Lad os få den afsted. Stræk armene i toppen, og så hurtigt op igen. Ja, lige præcis. Op i tempo. Sådan der. Stræk i toppen, og så højt tempo. Godt. Bliv ved med at strække armene. Koncentrer dig om toppen. Så bevæg dig hurtigt. Stræk armene mere. 43. Godt. Stræk armen. Stræk armen. Ja, let's go. Ind på kassen. Kom så, du. Stærk, du. 3. Lige præcis. Hold dig lav. 5. Sørg for at træde ned. 6. Godt. 9. 10. Ja, det er godt det her, Morty. 11. 12. Træde ned. 13. Kom så, vær disciplineret nu. 14. 15. 16. 17. Træde ned, Morten. 18. Helt ned. 19. Sådan der. Du skal helt ned til gulvet. Godt. Sådan der. Godt. Kom så. Du kan sagtens blive ved. Du skal bare koncentrere dig og træde helt ned. 24. Godt. Hold det kørende. 25. Lige præcis. Vi er næsten færdige. 26. Ikke nogen no-reps. Bare helt ned. Det er super godt, du. 28. 29. 30. Så stærkt der. 31. Træde ned. Sådan der. Men træde ned. 34. Helt ned til gulvet med dig. 35. 36. Sådan. Godt. 37. Helt ned til gulvet. 38. Det er godt. 39. Bare fokuser på det. Det er god speed her. Bare helt ned med dig. 40. Sidste 10. Helt ned med dig. Sådan der. 42. Lige præcis. 43. Ned. 44. Træde ned. 45. 46. 47. 48. 49. 50. Sådan. Stærkt. Godt arbejde, Morty. Nice. Tag den. Godt. Alrighty. Jeg stopper den.